Krysters Kartel lige nu på DR2. Her på DR1, der får du den ægte vare, nemlig Kongehuset indefra, allerede her onsdag aften. For i morgen aften, der skal vi jo i Det Kongelige Teater. Der er 4 mænd og en oldfrue, der flytter rundt på et skrivebord på Amalienborg. De tjekker lampen, de hiver stikket til TDC, og de retter på en orkidé. Skal vi tage den der? Om lidt skal dronningen tale direkte ind i stuerne og samvittigheden for 2,5 millioner danskere. Hallo? Danmarks Radio, program 1, 2 og 3 og fjernsynet. Vi stiller nu om til Amalienborg. DR Dokumentar har i 1 år haft adgang til indersiden af det danske kongehus. Vi har siddet med hos kongefamilien og hoffets nøglemedarbejdere, når beslutninger træffes og pligterne skal fordeles. Vi er med på et staldbesøg i Lemvig, men også på et snorlige statsbesøg i Vietnam. Vi er med på en cykel i Converse-sko med 2 børn på vej hjem fra børnehaven, men også i en kronebil i skarp slips og nu med hat. Altså, det er jo smukt, når jeg kigger den vej. Det kan jeg jo ikke benægte. Men lige når man står på den anden side af vinduet, og så er det et meget skarpt lys, der ryger ind. Og det, jeg ved ikke, det er svært at sige, om det kan gøres så meget anderledes, hvis vi vil have lidt lys på, ikke? Det bliver ikke ret meget mere nytårsaften. En kuldslået slotsplads og tilbageholdt åndedræt inde på Amalienborg, hvor landets måske mest berømte tale skal afleveres om få timer. Kameramanden, kommunikationschefen, kabinetssekretæren, oldfruen, alle har og får de deres roller. Altså, jeg er blevet bedre til at høre efter. Jeg kan ikke huske detaljeret, hvad der bliver sagt. Jeg koncentrerer mig om at styre det her kamera og det billede, der skal laves, ikke? Og det skal ikke gå galt den aften. Så derfor har vi et ekstra kamera og et ekstra signal ned til vognen. Så hvis det klipper, så kan man klippe til det eksterne kamera. Men det er aldrig sket før, og det kommer heller ikke til at ske i år. Jeg tror, det er godt nok. Torgård? Ja. Jeg tror, det er godt nok. Det ser rigtig nok ud. Det er den mulighed, dronningen har, den lejlighed, dronningen har til at komme i kontakt med hele befolkningen. Og det er klart, at den indeholder selvfølgelig meget, meget betydeligt efterhånden også symbolværdi, fordi det er nu 38. gang, at dronningen gør det. Altså, den er en del, tror jeg, af mange danskers fælles kulturarv. Det er en tradition, som vi har sammen, og dem er der jo ikke altid så mange af længere, men den har vi sammen. Dronningens nytårstale er en håndholdt proces, der strækker sig over flere måneder. Statsministeriets udkast bliver brækket ned, og i samarbejde med kabinetssekretæren bygget op og gjort til dronningens egne ord. Det er skrevet med sirlig håndskrift og siden printet. Det er noget om, hvad man kunne sige ved den her lejlighed, og så tager jeg det op og arbejder med det, og lægger måske lidt mere til fra min egen side, og gør det til, forsøger at gøre det til, at det er en tale, jeg virkelig selv synes, jeg kan stå inde for. Den er undervejs fra begyndelsen af november måned, hvor de første bearbejdninger forekom. Så har der været en lang periode i midten også, og så er der ellers gået hastigt her på det seneste. Den seneste virkelig gennembearbejdning af den igen, det var 3. juledag. Alt er blevet vendt og drejet og vejet. Hvad skal der siges? Så der ligger hendes styrke, at man ved, at hun siger noget, som er velovervejet. Dronningen ønsker at sende et budskab, og de temaer, som dronningen berører under nytårstalen, er politiske temaer. Så her har dronningen jo altså, kan man sige det, et politisk frirum, som hun bruger, og hvor det er fuldt acceptabelt og fuldt accepteret,
at hun bruger det frirum i nytårstalen til at give udtryk for nogle holdninger til essentielle samfundsproblemer. Det er sjovt at se. Som barn har man travlt med at blive voksen, som voksen kan så hun er frygtelig, Christian. Vi står og trækker dig der med. Blot være ungdommelig, men ung i 10-20 år længere, end man egentlig er det. Det sidste er jo ikke enig. Det der med at smøle med tiden, det bruger de ikke i kongehuset. Slet ikke på 15 helt særlige formidage i løbet af året. Og det er alt sammen på grund af en bunke papirer, der ligger i en overdimensioneret skoletaske. Vi skal til at skynde os. Der er statsråd på Christiansborg lige om lidt. Det er en af grundpillerne i et konstitutionelt monarki, at dronningen og kronprinsen som den myndige tronfølger cirka 15 gange om året møder samtlige danske ministre for at underskrive love i en statsrådssal, der er renset for moderne hjælpemidler. Skal selvfølgelig ligge i den rækkefølge, som de skal behandles. Da en minister kan risikere at melde fra i sidste øjeblik, der kan jo også opstå, selv minister kan blive syge, ja, så er det bedre at vente med at lægge det hele op til sidst. For ellers så kunne jeg selvfølgelig have lagt stakken helt stor, inden jeg tog hjemmefra. På dagens statsråd skal der fremsættes og bekræftes og underskrives 49 love fra Folketinget, som de ansvarlige ministre stående skal adressere dronningen og kronprinsen. Det er en flere 100 år gammel seance, vi gerne vil dokumentere, men her lukker dronningen ned. Det er ikke fordi, det skal være noget hemmeligt, men det er for kun den kreds. Der er ikke andre til stede, og det skal der ikke være. Det vil jeg ikke have. Har jeg alt for meget respekt for statsråd som statsråd. Det er selvfølgelig meget formelt, men jeg synes også, det er i orden, at der er nogle formalier, som også er med til at trække, kan man sige, tråde tilbage i historien, og så gøre det i en pæn nutidig form. Man skal sige tingene på en bestemt måde, og derfor er det altid sådan med lidt nervøsitet, at man er til statsråd de første par gange. Men det bliver naturligvis rutine, når man har været mange gange, så vender man sig til det. Og så er det for mig også muligheden for at aflægge referat til dronningen. Nu er det ikke hver uge, der er statsråd, og er der ikke statsråd, så kører jeg på Amalienborg og gør det. Men der har jeg så en personlig samtale med dronningen om, hvad der rører sig. Jeg tror, jeg er en lille smule længere herover. Ja, sådan der stil der, ikke? Ja. For ministrene er der den særlige ceremonidetalje, at de bliver ledt ind i statsrådsrækkefølge. Det vil sige statsministeren først, og herfra er det i prioriteret rækkefølge en lille indmarch, der i tidens løb ikke altid har været lige populær i den sidste tredjedel af ministrene. Man står jo i den statsrækkefølge, der er, ikke legnet op og går ind som skoen ind i første eller anden klasse, men som Hendes Majestæt engang har sagt, jeg så et interview, så er det jo svært at gå igennem det samme dør på én gang, så derfor er det meget rart med en statsrækkefølge. Et særligt øjeblik for mig, det var da min ældste søn blev myndig og fik at det særlige statsråd i anledning af hans 18-års fødselsdag. Kronprinsen har nu ligesom sin mor fra i dag fast sæde i statsrådet. Det er nok det sted, hvor jeg virkelig synes, at det her var. Fordi jeg husker, at hvordan det var, da jeg selv var 18, hvor meget det optog min far, og han var glad for den begivenhed. Så der sad jeg, og nu var det altså min tur til, at mit barn skulle indtræde i statsrådet. Det var simpelthen en stor dag, men jeg husker bedre og som noget større, at den dag, som kronprinsessen og jeg forlovede os, og regeringen godkendte den forlovelse. Som jo også hvad ville du have gjort, hvis de ikke godkendte? Jamen, det er rent hypotetisk spørgsmål. Nu nikker dronningen og rejser sig som tegn på, at statsrådet er forbi. Det er nemlig dronningens statsråd. Det er dronningens møde med regeringen. Fra modtagelsesværelset i residenspalæet på Amalienborg transmitterer vi nu Hendes Majestæt Dronningens nytårstale.
Når jeg på denne aften sender min nytårshilsen ud over hele landet, er det i bevidstheden om, at vi alle fornemmer dette årsskifte som noget særligt. Jeg er ikke helt klar over mit ur, om det vinder så meget, at klokken er mindre, end jeg tror. Ifølge mit skulle den være 53. Nu? Ja. Ja, 8 minutter. En reduktion af energiforsyningen har i årets sidste måneder medført vanskeligheder, som i særlig grad har ramt de stærkt industrialiserede lande. Fra 1973 og frem til 2009. Dronningen insisterer på, at nytårstalen skal være direkte, med små talefejl og potentielle gravhundebjef. Det er pakken og risikoen, når man på den måde rækker ud til 2,5 millioner danskere, og det bliver der ikke lavet om på. Den ser man vist ikke, vel? Nej. Det gør man ikke. Jeg forsøger at tale ind i kameraet, for at derved ved jeg, at så taler jeg også ud af skærmene. Jeg tror ikke, det ville føles særlig naturligt, at man skulle netop have en optagelse. Så ville man jo tage om, hver gang man lavede en fortagelse, og så ville det blive værre. Og en nytårstale behøver ikke at være uden fejl. Det er i orden, at der er små kiks undervejs i løbet af så mange ord. Og det virker meget, meget ægte og oprigtigt på mig, at det ikke er optaget på forhånd. Det er nok den eneste gang i årets løb, hvor dronningen egentlig taler direkte. Jeg tror også, Danmarks befolkning synes, at det er meget sjovt, at det er nu og her, det sker. Og der er ikke mulighed for, at der kan klippes i det eller laves om på det. Det er talen, der netop slutter året og lukker året ned. Man kan sige en kort gennemgang af, hvad der har været af større begivenheder, som min mor remser op. Men selvfølgelig, hun tager altid sin egen familie med os, eller hvad der har været stærkt for os alle sammen. Talen i morgen. Jeg har set den i går. Den er ikke så lang. Nej. Så det skal heller ikke være længere. Den der med, at de 80% af verdens befolkning, som bor i byerne, er jo så meget godt catchphrase til at sige, hvorfor er det vigtigt, at man har fat i byerne, når der skal... Og der er en vandring til byerne, sådan en urbaniseringstendens, også fra udviklingslandene. Yes. Det ledte til det der in the eye of climate change. Det der vi talte om, at det kunne blive den 15. Hvor der simpelthen er det her. Men vi mangler stadig en afklaring på COP. Først var der et statsbesøg i Vietnam. Så var der en IOC-kongres på hjemmebane. Og kongehuset topper et tætpakket 2009 med en gallamiddag for verdens statsoverhoveder, der til klimatopmøde i Bella-centret. Fra Mugabe til prinsesse Marie, alle skal have deres plads ved COP15-middagen i Riddersalen på Christiansborg. Om fru Mugabe. Det er en form for stratego i kød og blod, og kongehuset skal finde den præcise balance med at være i selskab med både en kontroversiel diktator og så verdens mest magtfulde præsident, uden at signalere politik. Hvad med dine vietnamesiske venner? De tæller heller ikke fransk med. Hvis de er over 80. Det var dansk jo. Må jeg lige sige, der er Marokko taler? Ja. Marokko er fint. Fint. Meget, meget fint. Men hvad har vi i forvejen? Har vi noget med... Nu skal du høre her, hvad vi har. Marie har Monaco, Italien og Tchad, og nu Marokko, og jeg skal have 2 mere. Det var en af den slags aftener, hvor man ikke ville vide, hvem der præcis var til stede, før døren var lukket efter den sidste ankommende. Det tog både prinskemand og jeg meget roligt. Dem, der har problemet, det er selvfølgelig ceremonimesteren og hofmarskalen, som skal få det hele til at hænge sammen alligevel. Det bliver vanskeligt, fordi vi ved ikke rigtig, hvor mange gæster vi har. Vi har lavet op på det hele eftermiddagen. Og middagen er kortet ned til 3 retters mad, og det vil sige, det er en hurtig middag. Astrid Rue, hofmarskalatet. Vi har lige fået 4 afbud og 2 tilmeldinger, og blandt andet Rusland, som er dronningens bord. Afbud fra Mikronesien og Slovenien og Irak, og så har Libanon meldt sig til igen, og Kambodja har meldt afbud og meldt sig til igen. COP15-middagen kaster kongehusets maskinrum ud i en større logistikkabale. Og det er helt praktisk, når jeg informerer omkring de her tidspunkter. De politiske forhandlinger i Bella-centret er brudt sammen, og derfor rasler afbudene til regentparrets middag ind.
Ja, det andet, vi slås med, det er at sende bordplanerne rundt til Statsministeriet og til PET og til Advokatstaben og til bordværterne. Men filerne er lidt for store til, at de kan modtage dem, så nu er de ved at finde alternative e-mailadresser. Nå, så må jeg jo hakke den over i små. Ja. Nå, Spanien er ude, ikke? Oppefra, ja, dronningen. Ja, det vil sige, at Rusland er det her, ikke? Lægger vi det? Jeg skriver den opad. Ja. De kommer alligevel, ja. Okay. Don't kill the messenger. Kambodja har meddelt, at de alligevel vil deltage. It is a great pleasure for the Prince Consort and me to welcome all heads of state, heads of government and honored guests. Jeg synes, der herskede en vældig behagelig og ret afslappet stemning ved den middag. Der var jo ikke presse til stede. Der var ikke andre til stede end dem, der lige præcis var der. Og de var sådan nogenlunde på og alle var klar over, at det var en pause. Man skulle ikke så meget handle under middag. Det var kun for at spise også. Man kunne handle før og efter, men ikke under. Der går en engel igennem Danmark, og der sidder nu en dronning ved sit skrivebord og gør sig klar for 38. gang. Herfra er det den sidste mentale forberedelse af 100-meter-løberen, der kigger nedad i startblokken. Som jeg føler måske ikke lige frem som nogen atlet, men altså, det er da klart, at man koncentrerer sig og sørger for at være sikker på, at så snart man siger noget, at det så kommer ud og kommer videre. At man ikke skal varme op med, begynde en tale, hvor man småmumler, fordi man ikke rigtig har fået fat i ordet. Det går jo ikke. Man skal ud med det samme, synes jeg. Den første nytårstale, jeg kan huske, det har været i 475. Men du kunne ikke forstå, hvad hun sagde. Nej, altså det den slags snak, og man kan ikke sidde der, og man synes jo, det tog en krig, og så videre, og så videre, og så videre. Men altså, der sad vi med min far, faktisk lige op over, hvor den blev udsendt fra, og fulgte så nytårstalen. Klokken er 18, det er nytårsaften, og her fra residenspalæet på Amalienborg vil hendes majestæt, dronning Margrethe II, nu holde sin nytårstale. Er dronningen nervøs? Altså, er en dronning ikke rigtig nervøs. Ikke nervøs, sådan bare det nu går godt, men den der form for nervøsitet, som er befordrende for, at man kan præstere noget. At man har taget sig sammen, og man ved, at man skal tage sig sammen, og man ved, at det skal også nok gå. Nytårsaften er den aften, hvor vi ser tilbage på året, der gik, og ser frem til det nye år, med hvad det må vil bringe. Alle skal samles lige inden klokken 18, hvor det skal sige vagtskift, og så skal alt være forberedt, og alle skal have champagne i hånden og noget dejligt at drikke, og så skal det være stilhed. Og alle skal lytte, og bagefter så taler man om det. Og nogle gange det kommer tårer frem og stor diskussion over, hvad det bliver sagt. Og også, at man føler, som om dronningen taler direkte til en. Vi er forventningsfulde, men også bekymrede, for vi lever i en verden, hvor alt, hvad der sker, også kan mærkes her i Danmark, og har konsekvenser for vort land og for os hver især. Så kommer vi med vores danske humor og små dumsmarte bemærkninger. Det er den tale fra 1984, hvor min mor er meget bastant, men sådan med sin egen vanlige værdighed, ligesom løftede en pegefinger og sagde, nu skal vi skal lige værne om os alle sammen, om alle danskere eller alle boende i Danmark. Ikke? Så møder vi dem med kølighed. Og så er der ikke langt til chikane og grovere metoder. Det kan vi ikke være bekendt. Men jeg tror ikke, man kunne gentage 1984-talen i dag. Det kan nok hænge sammen med måske, at flygtninge- og integrationsspørgsmål er blevet så meget større et issue i dansk politik i dag, end det var i 1984. Og derfor ville det måske være lidt mindre acceptabelt for den brede politiske repræsentation i Folketinget, hvis man sagde noget sådan i dag. Nytårsdag, mens resten af Danmark ligger underdrejet i skihop og tømmermænd,
træder kongehuset ind i årets mest traditionsbundne arbejdsdag, nytårskur og taffel, hvor regeringen og landets højeste embeder er inviteret i audiens med efterfølgende spisning i riddersalen på Christian den 7.'s palæ. Det er sådan en gammel tradition, der går tilbage lang tid i historien. Nytårsvisitter hed det i virkeligheden. Og det var også i borgerskabet og alle steder, man aflagde et visit ved nytåret for at sige, goddag, her er jeg så, og ønske hinanden godt nytår. Godt nytår. Dejligt at se jer til en af årets vigtigste aftener, hvor vi har et selskab, hvor der er en del nye gæster også, som vi skal tage specielt af. Og ceremonimesteren vil gå igennem aftens program, som ikke adskiller sig fra, hvad vi plejer at lave den her vigtige aften. Tak. Skal alle uden undtagelse præsenteres med titel og ikke andet? Justitsministeren, det er justitsministeren, forsvarschefen, forsvarsstabschefen. Når du kommer til statsforvaltningsdirektøren, stiftamtmand Bente Flintholm, så skal du sige navnet. Den har det ikke så godt i kroppen, den med den knækkede. Nytårstaflet er Grand Cru-udgaven af et galla. Smuk er den jo. Fra due, service, kandelabre, over tjenere, der får den sidste omhyggelige instruktion, til gæster og værter i de skarpeste galla A-uniformer og kjoler. Jeg opfatter det som, vi måske særligt i Danmark er gode til at kunne klæde os formelt på, men optræde relativt uformelt. Ordet er frit, om man så vil, blandt den gruppe mennesker, som optræder formelt klædt. Og det er det, der er vigtigst, det er forbindelsen mellem mennesker. Det er også den dag, hvor den sagnomspundne Rosenborg-vin får lov til at komme ud af fadene. Verdens måske ældste, baseret på tysk rensk vin, og bragt til Danmark omkring år 1600. Eftersmagen er god. Det synes jeg. Rigtig god smag. Ja. Minder meget om en god sherry. Ja. Og farven er også faktisk flot. Ja, det er. Dejligt klar. Ikke grumset eller noget. Nej. Den blev renset for 30 år siden, da jeg så fald, som det var forfærdeligt, og det var udrikkeligt. Så jeg rensede fald, og fjernede rigtig smidt ud alt, hvad det var i bundfald, og det var mange liter, og så fyldte det, og rensede fald og fyldte det op med ny vin, men selvfølgelig det er... Den gamle, altså det meste af den gamle vin, og så spædet op, eller fyldt op. Ja. Suppleret. Så vi dekanterer den ikke i år? Nej. Vi serverer den direkte fra flasken. Ja. Folk har ikke travlt med at få anden gang af den. Nej, det er der ikke. De siger høfligt nej tak. Den serveres denne aften, og er speciel, og måske ikke efter normal opfattelse en egentlig smagsmæssig nydelse, men det er en oplevelse. Det er historisk, som en minister sagde. Når man er inde på Amalienborg og er omgivet af så meget historik, det er svært at ikke være imponeret af, hvad man står midt i. Hver gang rubinen er sat, jeg skal bage rubinen er sat, så kan man ikke lade være med at tænke, hvornår det var skabt, og hvorfor var det skabt, og hvem har baget det sidst, dronning Ingrid, og at jeg nu bager det. Det er lidt uvirkeligt, kan man sige. Og at sidde ved siden af min mand, mens vi kører ind til nytårskurver i en moderne Audi, og han sidder i den her uniform. Det ligner noget ud af en film, man har engang set. Det kunne have været for 300 år siden, at det kunne have sket. Men det er mig, og jeg er her. Men, så det er noget, jeg tror, resten af mit liv vil altid være lidt af en
Men det er meget privilegeret at kunne... Ikke som i gamle dage nede ved... omgå sin Morris Avenue. Ja. Nej, det var noget andet. Rigspolitichefen i kurs sammen med politidirektøren. Danmarks ministre og højeste embeder samles af ceremonimesteren, inden de følges ind til de kongelige, hvor statsministeren og dronningen vil tale til hinanden og ønske godt nytår. Men daværende beskæftigelsesminister Claus Hjort Frederiksen kommer for sent. Han er blevet fanget i trafikken. Nej, det er jo ikke så godt. Han skal jo ind i den rigtige rækkefølge. Det der problem, det er jo, at regeringen bliver jo præsenteret først. Ja. Og det vil sige, at statsministeren med hele sin regering skulle gerne komme ind, ikke? Og han er også minister, Claus Hjort, så han skulle gerne med der. Claus Hjort Frederiksen har annonceret sin forsinkelse, men det der med at smøle med tiden, det bruger de fortsat ikke i kongehuset, hverken til statsråd eller i nytårskur, og derfor bliver Claus Hjort Frederiksen ført direkte ind til taflet, uden at komme i nytårskur. Ved du, Asger? Ja. men ung i 10-20 år længere, end man egentlig er det. Vores tid er blevet ungdomsfikseret. Det er både godt og skidt. Vi beundrer dem, der holder sig unge hele livet. Vi gør det næsten til en dyd i sig selv, som om årene ingen spor må sætte sig. Den dyrt unge erfaring ikke må komme til udtryk. Det er måske noget af det, som er med til at gøre vores i øvrigt spændende nutid, så forjæret. Hvor blev tiden egentlig af? En gang imellem synes man, at det foregår så der noget, der faktisk ligger 20 år tilbage. Og så ser man og siger, nå jamen altså ja, nu er du altså snart 70. Men jeg synes, for det meste føler jeg mig ikke særlig snart 70-årig. Men det må nok være andres bedømmelse. Gud bevarer Danmark. Det var engang et billede, nu er det 6 billeder i gang. Ikke hvor mange har I taget 50. Nytårstalen er talt. Lysene skal slukkes. Danmark har fået et stykke af monarkiet, en fli af panagen og eventyret. Som jeg kort var inde på inden kongehuset indefra, så skal vi i Det Kongelige Teater i morgen aften til dronningens fødselsdagsforestilling. Vi starter transmissionen med gæsternes ankommen 18.50. Og fredag starter fødselsdagen 11.30 på Amalienborg Slotsplads, og vi er selvfølgelig også med på den efterfølgende karretur gennem København. Denne aften her på DR1 fortsætter med en helt anden køretur, dog stadig med den røde løber rullet ud og i ypperste luksus. Vi fortsætter nemlig med en togtur helt ud over det sædvanlige. Welcome to Rovers Rail. Her er indretning